søen. Men hvordan de andre gør. Mini. Og der er en rød vand! En, der kom til at skyde. Hey Anders, hvor meget skud var det? 4 eller 3? Det var 6. 7 fik minigeren på. Og så er vi dernede igen. Skyd! Nu skyder Mads. Der ligger en pind til, at jeg kan tage det op. Ja, gør det. Der ligger et stykke brædder. Hold nu kæft, du bugter. Hop i, hop i. Du har 4, Massi. Nej, hej. Jeg kan kun få 3. Ja, så bare skynd dig. Om du ikke kan slå den. Den er mega svær. Det var 4 med Mads. Nej, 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 nej. Det er 5. Jo. Vi er nødt til at få bolden op, før vi kommer videre. Jenner, skyd videre, skyd videre. Så er det Jenner. Og Jenner prøver at skyde over søen. Mens han må komme til at plukke den i vandet. Han er så dum, så det hele kan gøre det. Hey, Mads fik røg. Jeg fik 7, hvor meget er du nede på, Jens? Arbejder på at få lortet op. Hvor gør du ud for lige det? Åh nej! Det kommer ind! Mads forbi, så tager du lige en dukker. Ja, faktisk. Var den ikke? Jo. Kassen skal jeg gøre det. De er i gang med at få en ind der. Mads står så og venter. Den kommer! Stort øjeblik. Mads er i hvert fald i, og Mads er i hvert fald i. Så skal vi have den anden ind. Det tager den, Mads. Jeg var godt på panik nu. Så skal den ikke ryge. Ja, og så starter vi der. Jens, du får lov til at tage. Mads han får den på 8. Nej, det skal stå der. Og Jens, du får 0, hvis du står til hende. Det gik lidt galt. Ja, hvor meget har Jens fået? Han får den på 0. Der er ingen andre, der skal have deres bolden ind. Nej, Mads, han plukker den i. Den fucking store idiot, han får den på 8 næste gang, han plukker den i. Det håber jeg ikke sker Jens, skal du ikke bare sige, at du fik den på 8? Nej, jeg vil lige Ja, hvad lover du? Du skyder derfra, Jens, så har du brugt 2 skud. For nu giver vi ikke vand på dig mere. Hvor meget har Jens skudt? 3. Vi gjorde det bare lige på en anden måde. Vi kan ikke vente med.
Hvad fik han 9 på 8? Nej. 7. 8. 7. Så runder vi. 7 videre.